Vi skal finde ud af, hvad er det, der driver værket? Hvad er det, der får folk til at løbe til 100 km, 200 km, 300 km op og ned ad bjerge i ubarmhjerteligt terræn? Det vil vi prøve at finde svar på her i Tales from the Trails. Løberne, vi skal møde i denne film, har alle det til fælles. De hver især er med til at skabe den danske ultrascene. Vi tager til Bornholm, helt nøjagtigt Hammerknuden. Det var her, det hele startede for mig for snart 4 år siden. Hammer Trail arrangeres af Tegn IF. Det var det første løb i Danmark, som gav adgang til UTMB, Ultra Trail du Mont Blanc. Tegn fortsætter deres udvikling ved at være medvirkende til et officielt DM i Ultra Trail i Danmark. En løber, der specielt skal fremhæves, er Kim Rasmussen. Kim er en pioner inden for dansk Ultra Trail. Jeg hedder Kim Rasmussen. Jeg er løbsarrangør i Tegn Idrætsforening og ultraløber. Jeg spiller lidt håndbold i folkeskolen, og fodbold spiller jeg i den enkelte sæson. Jeg kommer aldrig på banen i kampene, så det droppede jeg hurtigt ud med. Men ellers var det håndbold, jeg spillede i 2-3 år. Og så derefter så havde jeg et fritidsjob, så lavede jeg ikke andet end at have mit fritidsjob, for jeg var 14 til jeg skulle i militæret. Så var det for, da jeg skulle i militæret, så startede min løbekarriere et halvt år før jeg skulle i militæret, fordi jeg ville ikke komme i forsvaret uden at kunne løbe de der løbetest, vi skulle. Så der startede min løbekarriere. Og så stoppede jeg med at være forsvaret og meldte mig ind i en løbeklub. Og det første, jeg sagde til træneren, det var, at jeg skulle løbe maraton, for det gjorde alle andre jo. Og så sagde han til mig, nej, du skal lige bruge 2 år om at overhovedet kunne lære at løbe. Så de næste 2 år, dem brugte jeg så på at opbygge en maratontræning, hvor jeg kunne holde til at løbe et maraton. Så med de første maraton, der løb jeg på 2:32:45. Og det er også det hurtigste, jeg nogensinde har løbet. Så jeg var meget glad for min træner dengang, da jeg kom i mål nede i Rotterdam i dårligt vejr. Så det var helt fantastisk at bruge 2 år på et projekt, og det så lykkedes første gang. Ultratrail, det er løb i bjerge. Det er typisk på distancer over 50 km. Rigtig mange løb på 100 miles, altså 160 km og derover i noget terræn, hvor der er en masse højdemeter både op og nedad. For mig er det er egentlig 2 elementer. Der er ultradelen, og der er traildelen. Ultra, det er jo per definition alt, hvad der er over 42 km. Så det er jo et spørgsmål, om man løber længere, end hvad normal maraton er. Og så kan det komme helt op i ekstremdistancerne, hvor det bliver flere hundrede kilometer og går over flere dage. Traildelen, som jeg synes er den inspirerende del, hvor man kan finde noget alternativ til at løbe traditionel asfalt og bytrafik osv., som jo mange af mine kilometer også ligger i. Men traildelen er der, hvor man finder inspiration og kommer ud i naturen, smager på de 4 årstider, som vi har herhjemme, og dem synes jeg, at man får en masse energi af at komme ud og nyde og bruge det som en del af sin træning, finde energi, inspiration. Som variation til asfalttræning og træning, som jeg også laver på stadion, når jeg træner intervaller. Så jeg synes egentlig, det er en god måde at krydre træningen på. Tour de Chang, det er nok verdens hårdeste trailløb. Det er 332 km langt. Det har 24.000 højdemeter opad, og det samme nedad. Det var et løb, som jeg løb her i september måned sammen med min gode ven Ravn Hamberg. Der står simpelthen den mest professionelle videofotograf overhovedet. Hej mere. Hvordan går det med jer? Det går strålende. Det er godt. Det er godt. Hej Mus. Satan. Går det godt? Langt fra strålende. Nå. Hvad er det, gør ved ham? Nå. Det her nedløb, det har hverken teknisk eller udfordret noget. Det har bare været langt. Nå. Det har bare brugt. Du ser også lidt træt ud, ja. Okay. Fuldstændig. Nå. Ja. Og vi er snart nede i depotet.
Ja, så er vi snart en tredjedel af vejen, ikke? Det er I jo. Det er godt, det ikke er mig, siger jeg bare. Men I ser ud som I nyder. Ja, det er dejligt. Ja. Altså, jeg har nydt det mere, end jeg gør lige nu, men Ja, det er tophyggeligt, altså. det har været rigtig hyggeligt at følge smart, men jeg håber da, at det bliver bedre senere, fordi lige nu, der er benene ved at falde af. Nå, det er lidt tidligt, Moses. Det synes jeg. Ja. Men altså, ja, 27 timer ind i løbet, og ja. Ja, 27 timer og 70-80 kilometer. Ja. Det er jo latterligt. Men jeg skal lige have lukket op for godterne hernede i skoene og se, hvad der gemmer sig af overraskelser. Jeg har følt, at der har været lidt på stortærne, så det må vi heller lige tjekke op på, inden det bliver alt for grimt. Det regnede jo i går, så det blev helt opløst, da vi lagde os til at sove i nat der var de jo fuldstændig, der var de helt opløst tæerne, så det var rigtig godt lige at få dem tørret. Så det var givet godt ud, selvom vi ikke rigtig fik sovet. De der par timer, vi var i depotet der, så var det ret godt givet ud med til lige at få hvilet lidt og få tørret tæerne og ordnet gradet og få noget tørt tøj på. Og landdøgns tid ret tæt på at hive stikket og trække mig ud af løbet, da jeg virkelig havde det skidt og kunne mærke, at min krop på ingen måde fungerede, og det var sådan på kanten af hvad der var forsvarligt. Det viste sig senere, at jeg havde lungebetændelse, så det var ikke så underligt, at jeg ikke ligesom kørte på alle cylindre. Men jeg fik sovet 6 timer og kom tilbage, fik vendt bøtten og fik overkommet mit livs nok største krise. Og kom alligevel tilbage og fik gennemført løbet. Det tog 138 timer i det hele, og vi havde en rigtig fin tur, selvom at det så sort ud på et tidspunkt, og jeg var egentlig sikker på, at det var kørt og løbet var slut. Så sådan er det nogle gange ud til løb, så kan det vende, så det er fedt. Så nogle gange skal man bare tro på det, så kommer det tilbage. Så er det bare lige nemmere lige at klare det selv. Så jeg kører med en kombi, der hedder Cola, med lidt vand i, og sportsdrik i den anden dunk. Det funker. Det er super. Ja, det er godt. Så. Hvad siger du, trailøberen? AKA. Trailløberen. Jeg er jo i bund og grund bare løber, men jeg har jo lært nogle ting, jeg synes, der skal komme andre til gode også. Fordi jeg er jo ligesom så mange andre en af dem, der ikke kan tage 5 skridt, uden at møtrikkerne lige begynder at falde af. Så jeg har prøvet at lære mig at løbe ordentligt, og lære af nogle af de bedste på det felt. Og det prøver jeg så at lære fra mig også. Så alle de her stakler, der går rundt og har ondt alle mulige steder, de kan komme ud og løbe igen. Uden alle de problemer, de typisk. Jamen, jeg griber jo nok træningen lidt anderledes an, end mange af de andre drenge gør. Eller det ved jeg gør. I lang tid var det jo sådan, at det jeg trænede på en måned, det trænede de hver uge. Fordi der er mange, der går frem efter en filosofi om, at det skal gå ondt, for det gør godt. Og jo flere kilometer i benene, jo bedre. Jeg kan ikke holde til at løbe så mange kilometer, så det giver sig selv. Men da det lykkedes mig første gang at løbe under 3 timer på et maraton, der havde jeg et træningspensum, der hed 100 km om måneden. Og det kan jo på papiret slet ikke lade sig gøre. Jeg er for gammel og for tung og træner ikke intensivt nok og ikke langt nok til at kunne løbe så stærkt. Men jeg bruger al min tid på at blive bedre til at løbe, rent teknisk set. Det er der, jeg lægger alt mit krudt. Alle mine ture er med fokus på, at det skal gøres ordentligt. Og det giver nogle gevinster i den anden ende, som andre så bare knokler sig frem til. Da min passion og alt mit fokus det ligger på løb i bjergene, så er det helt naturligt for mig at træne med stave. Det giver i hvert fald bedre mening end at stå nede i et fitnesscenter og rive i en eller anden maskine, der intet har med virkeligheden at gøre. Der er en del teknik i at løbe med stave, og det er ret ofte undervurderet.
Nå, jeg har lige været ude på en af mine ugenlige lange ture på 30 km. Og som oftest, så bruger jeg sådan en komplexmaskine, når jeg kommer hjem. Ligesom for at forlænge turen lidt. Det liver godt i musklerne, men det er god og skånsom træning. Begunstigt af, at jeg tilfældigvis bor i et område, hvor der er mange løbere. Det er jo maratonløbere. Det er nogle rigtige asfaltfræser, men det er jo den baggrund, jeg kommer fra. Så det er altid muligt for mig at finde en løbeaftale om morgenen, og det har jeg fundet ud af. Det fungerer rigtig godt, det der med at have en aftale, når man skal tidligt op og løbe. Og så har jeg en rutine med, at vi mødes ude på vejen, og så dem, der nu er med, og sms'erne, de kører jo hårdt der om aftenen om, hvem der er på næste morgen. Og så følger jeg de der gutter ind til byen. De arbejder jo inde i Indre By, og så løber vi ind langs med kyststrækningen, og så får jeg sat dem af ind i byen, og så løber jeg stille og roligt tilbage til Charlottenlund og får taget bad og klædt om og kommer ind på arbejdet. Det fungerer rigtig godt. Og det er meget af min træning. Det er også asfalttræning. Og så indfinder mig, jeg træner også inde i Sparta jo, og det er jo inde i, jeg er en del af et hold derinde, hvor vi træner, og der får jeg meget min intervaltræning, både på stadion, hvor vi ligger og løber de lidt kortere intervaller, og så ude i Harskoven, hvor vi tager ud i vinterhalvåret, i weekenderne, og løber bakkede intervaller, og sådan mere kuperede intervaller. Så det er meget af min træning er med sådan lidt utraditionelt i forhold til, hvordan trailløber normalt træner, kan man sige. Vi tager til Chamonix Ultra Trail du Mont Blanc, TDS. Vi skal møde Kenneth Pedersen og Claus Rasmussen. TDS er et kortere, men noget mere teknisk udfordrende løb end UTMB. Det foregår samtidig i et lidt mere øde område syd for Mont Blanc. Er man til vild natur, så er det her et løb, der bør ligge ret højt på ønskelisten hos de fleste. Stemningen ved starten i Courmayeur er helt fantastisk. TDS er et løb med ekstremt stejle stigninger, både op og ned. Så det er noget af det hårdeste, du har været med til? Ja, det må jeg sige. Det er i hvert fald i den kategori. Og så har jeg haft lidt udfordringer undervejs. Men det kan vi lige tage bagefter. Jeg har lige noget, jeg skal nå. Ja. Kom. Og så er vi vel. Jeg blev sgu overfaldet af The Chair oppe i... Nej, i... hvad hed den? Contaminé. Ja. Så spurgte jeg lige en af Røde Gårdsdamer, om ikke kunne låne et tæppe. Fordi jeg frøs af helvede til. Så gav hun mig et tæppe og en gasovn. Det er også fejl. Det var hårdt, synes jeg. Det var faktisk tarveligt. Er du godt kørt med energi? Skal du have en lille pose slik eller noget vingummi? Har du vingummi? Ja. Så tror jeg, det er toppen. Du ikke give dig op i depotet, det var lidt for oplagt. Snickers eller vingummi eller begge dele? Bare vingummi. Nå, men så ikke tæt på at falde i søvn der? Da du fik det der varme? Totalt tæt på at falde i søvn. Ja. Det har jeg jo været så mange gange. Så. Nå. Det var godt nok en lidt længere dag på kontoret, end jeg lige havde forestillet mig. Ja. Men jeg kunne simpelthen ikke bevæge mig opad. Jeg blev svimmel, og øjnene kørte rundt i hovedet, og jeg kunne ikke se noget, når jeg eneste gang skulle opad. Det er simpelthen det danske showdown i røven af 5. division. Så er der 8 kilometer hjem. Ja. Det har jeg glædet mig til længe. Hold nu kæft, mand. Der har godt nok været mange lorte stunder. Du fatter ikke, hvor stejlt det er, Dupont. Nej. Det ved du, du har jo kørt på ski ned af det. Kunne du tænke dig at løbe op af noget af det? Jamen, du har jo en effekt på mig. Jeg bliver nødt til at gøre det, når du også har gjort det nu, ikke? Jeg er færdig. Jeg skal ikke mere. Jeg skal ikke mere? Nej, det er over. Det har jeg sagt mange gange derude.
godt. Ses vi derinde? Det gør vi. Det er toppen. Og ved du hvad så? Så skal jeg hjem og sove. Og de andre? De er 20 minutter bag ved dig. Ja. Så vi løber snart ned og fanger dem. Yes. Så løber jeg i mål med dem, ikke? Ja. Super. Ja. Det er den sidste nedstigning her på TDS. De var ude i knap 110 km løberne, og ja, det ser rigtig godt ud. Posemanden ser ud til at blive bedste dansker. Han har lige overhalet Henrik her, lige ude foran målet. Det vil sige 8 km før mål har han taget overhaling og ligger nu som bedste dansker på TDS. TDS det er 119 km, 7.200 højdemeter. Og efter hvad Posemanden siger, så er det altså et hårdt løb det her. Lige nu er vi på vej op for at finde verdens sejeste morfar og Flemming. De har haft godt mod hele vejen, de holder taktikken, de løber sammen, har det godt, nyder naturen. Så det er super spændende det her. Vi siger at komme 1,5 kilometer op, og jeg regner med at fange dem her om 2-3 kilometer, og så tager vi med til mål. Så ja, over and out her. Chamonix, Frankrig, Dupont. Det ligger utroligt tæt, hele det her danskerfelt her. Okay. Så hvad vil det sige? Altså, jeg har lige sagt farvel til Posemanden herude og løbet op mod jer. Så jeg er lige rimelig tæt, så. Ja, meget tæt. Så. Ja, det er det. Det er aftalen. Vi går op på stigningerne, fordi de fleste af dem kan man ikke løbe på alligevel. Så sparer vi os lidt på den måde. Så løber vi, når det går lige ud, og når det går lidt nedad. Og så er der nogle nedløb, der kan man ikke løbe helt, så skvatter man. Så det er sådan set planen. Og så starte stille ud, og så holde hele vejen. Er det her noget af det hårdeste at prøve? Ja, det er det. Det er det. Og virkelig slemme stigninger. Man skulle virkelig grave dybt. De var så lange som et ondt år, men det var timevis, man vi bare gik opad. Så. Men det gik fint nok, og det sidste nedløb, så var man bare smadret knæene og låren. Men sådan er det. Det er det, der skal til, ellers er det ikke sjovt. Så du skal også spille golf, før man. Virkelig flot. Simpelthen den flotteste natur, synes simpelthen det var fantastisk, og vejret var perfekt. Så vi har filmet og fotograferet, jeg ved, i stor stil. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det sgu dejligt. Rigtig dejligt. Ondt i benene, men altså, skal man have. De første 5 timer løb vi i slange, ja. Det var single track, og man kunne ikke bevæge sig nogen steder hen. Jeg var kommet for langt tilbage i feltet. Så glidede vi ind efter 50 km på en 1800 højdemeter stigning, og der eksploderede min lille krop. Og så blev det egentlig aldrig rigtig godt igen. Men du sidder her og smiler? Ja, det er fordi det er over. Så det er jo altid dejligt at være færdig. Men det var en sej omgang, det må jeg sige. Jeg havde ikke forestillet mig, at det var så stejlt. Det var virkelig stejlt. Altså, til tider så tænkte man bare, at man kunne bare sætte sig ned, og så måtte de selv om det. Deres lorteløb. Altså. Men det kunne man ikke, fordi så kunne man trille ned ad bakken. Så det er meget anbefalelsesværdigt, det vil jeg sige. Men man skal lige være klar over, hvad man går ind til.
med al træningen, så det er klart, så går der nogle timer, og det er jo netop derfor, det skal selvfølgelig prioriteres ind, og familie og venner, arbejde og så videre skal på et eller andet plan tages i ed omkring de ting. Jeg ved, at jeg i perioden op til Yukon brugt mellem 15 og 24 timer om ugen på ren løbetræning. Og jeg regner jo her i netto timer. Min kære kone, hun regner jo bruttotid, så det inkluderer transport til og fra, omklædning og alle mulige sådan mere socialt inspirerede timer. Jeg regner her i ren nettotid, og der ligger det altså i det niveau. Og det er den mest fantastiske natur, vi kan finde på i Danmark. Det er Hammerknuden på Bornholm. Altså, jeg foretræner rigtig mange kilometer. Jeg foretræner rigtig meget bakketræning på de her bakker, der ligger her, og så ligger der nogle bakker på den anden side af Hammerknuden. Det er her, vi primært lægger vores bakketræning og træner en masse opløb og nedløb. Nok en væsentligt mindre mængde, jeg løber end mange andre. Jeg har rigtig meget gang også i min træning, fordi at jeg kan fokusere på de her meget lange og relativt hårde bjergløb, hvor man går måske 20, 30, 40% af tiden, så træner jeg rigtig meget gang i dagligdagen. Så typisk så går jeg frem og tilbage til arbejde, eller går til arbejde og løber hjem. De brander sig jo som verdens hårdeste ekstrem løb. Det foregår over i det nordvestlige del af Canada, hvor man løber fra hovedstaden Whitehorse op til det gamle guldgraverhovedstad Dawson City. Og så følger man i virkeligheden Yukon-floden meget af vejen. Og det mønster og det landskab, den snor sig i deroppe. Man løber dagen efter verdens største hundeslædeløb, Yukon Quest, hvor de løber hele vejen fra Whitehorse og så til Fairbanks i Alaska, 1600 kilometer, og løberne så, vi får nådes lov til at stå efter de der godt 700 kilometer halvvejs. Og det er jo en vanvittig oplevelse af natur og landskab med bjerge, floder, søer, skov, is, sne. Og så er det selvfølgelig en enorm fysisk udfordring, fordi det er så langt et løb, så det er selvfølgelig både hårdt fysisk, men i allerhøjeste grad et mentalt hårdt løb, en psykisk udfordring, hvor man virkelig får lov at smage på hele spektret af følelsesregistret omkring, hvordan man skal mobilisere fokus, mobilisere energi for at tage sig igennem sådan en udfordring.